Hej og velkommen til. I dag skal vi ind i noget solo, og så skal vi simpelthen ikke kan finde nogle af de der alien parasites, som jeg har fundet med et par gange. Jeg fik også et win med dem, faktisk første gang jeg prøvede det sådan rigtigt. Men jeg vidste ikke rigtig, hvad de gjorde, da jeg havde dem bare på, så var sådan lidt forvirret, fordi folk også havde dem på, og hvad de gør og ting og sager. Men jeg har fundet ud af, at de gør tre ting faktisk. De giver speed, det vidste jeg godt, og så giver det sådan, at man kan hoppe lidt højere, tror jeg det er. Men så protecter det også mod headshot damage. Så de gange, hvor jeg faktisk har mødt folk med dem, jeg er altså automatisk går man for skyde i dem i hovedet, fordi det tænker man, det gør mest damage. Men det fungerer som en form for skjold, hvis man skyder ind i hovedet. Så der skal den så dø først, før de ligesom forsvinder, og man så kan nakke en. Hvis man møder en med dem, så er det faktisk bedre, eller det kommer an på situationen, men det kan være bedre at skyde ind i kroppen. Så kommer man så virkelig meget damage, men så skal den der dumme en ikke dø først. Ja, vi skal se ind og se, om vi kan... Vi kan finde nogle af dem. Og det er så også af med det, det hvis det ikke er allerede. Hvis det er, så har man selvfølgelig mindre HP, når man har den på. Har man fast HP max, men så er stadig skjold. Det tager den ikke noget af. Så vi skal ikke op i rumskibet i dag, fordi... Ja, jeg kan lige så godt bruge tiden på, så man kan finde nogle af de her parasites. Jeg føler, at de spawner længe... Altså, det er også der, jeg overvejer at lave nogle challenge ud af det. Det gør jeg ikke, fordi jeg føler, at de spawner mere sådan til sidst i gamesne. Jeg gider ikke bare sidde og vente til sidst i hver eneste game, uden at lave noget som helst. Så det er ikke en challenge, men jeg skal bare prøve, at jeg kan finde dem og lolle lidt med dem. I stedet for sådan noget only yeah, challenge. Altså sådan, men man skal have den på, for man må skyde folk for eksempel. Fordi hvis man ikke kan finde dem i start af games alligevel, så er det ikke worth. Så ja, yeah. Vi ser bare, om vi ikke kan finde en masse af dem. Jeg tænker, det er planen. Og før det her outfit, det på nogen måde giver mening, så man nok kan lige sip den af her. Så passer det sgu lidt bedre med de vinger der. Det ligner lidt sådan en bi. Eller ikke en bi, men eller en myre. Jeg ved ikke, hvad det her hun skal forestille lige her. Men den er sgu bedre, når den er sippet op. Okay, men de steder, jeg har fundet den mest, det har været heroppe omkring. Og så har jeg fundet dem sådan omkring... Jo. Prøv at lande heroppe af. Jeg kan også se, jeg tror, jeg skal skifte glider. Jeg har brugt den her meget, fordi det er sådan en sommerglider. Men hold kæft, den larmer altså. Skratterbang. Stadig alfa OP. Altså... Hvorfor er den ikke blevet nødvendig nu? Jeg forstår det ikke. Hvad er så tager jeg mit kill? Jeg skal ramme 4 gange for 30. Det er derfor, jeg ikke bruger tax heller. Der er den der. Hvorfor kan ikke samle det op? Hvor lægt. Der kom 7. Kan man kun... Nå. Ja, det må de også lige fight. Det er ikke givet. Jeg skulle ikke gøre en del af det her. Hvorfor er der sådan godt det her? Det er ikke først, jeg oplevede det. Så der var sådan en kæmpe rød cirkel, og den forsvinder bare ikke, når man er på den her. Hvis jeg dropper den, hjælper det så? Kan du gøre sådan her? Nej, det hjælper heller ikke. Okay, super. Det er sådan en træls feature. Hvordan taber jeg den der? Hvordan? Jeg fandt heller ikke nogen alien parasites, så det er fint. Jeg forstår, jeg går, at jeg lige skal undersøge lidt mere, hvordan der man egentlig finder dem. Fordi jeg føler bare, at de dukker op, men... Ja. Der står bare, at man skal finde dem på dyr og på jorden, men det er jo... Altså, ja. Yeah. Det føler jeg også allerede, jeg gør. Jeg prøver på, i hvert fald. Det er også, at de bare ikke spawner hvert game. Okay, så lige til spillet, så er lidt gold. Nope. Det skyder min shotgun ikke. Det er pisseakket.
Okay. Nå, okay. Så lad os finde nogle parasitter. Jo. Jeg tænkte nok lige at høre det en. Hey. Jeg tror ikke, hvorfor det er, de er så høje nogle gange, de her kyllinger. Er der en kylling? Nej. Hvorfor er den så hurtig? Eller hurtig? Høj. Wait, no, det er en... Oh, fuck. Sorry. Sorry. Det er en af dem, der healer mig. Jeg så bare en spil. Yeah. Det er jo heldigt. Ellers så kunne jeg bruge den til at flyve rundt, så jeg kan finde nogle af de æg der. Det er måske ikke dum idé. Så være gode ved andre. Ja. Så skal jeg ikke... wait. Wait, nu skal jeg lige tænke mig om. Jeg skal ikke skyde den. Fuck. Okay, vi... Lad nu være. Lad nu være. Lad nu være, siger jeg. Okay, men jeg skal lige... Lad nu være! Ej, jeg er nede til her. Okay, så... Tag mig. Det skal det være. Så sæt dig på mig! Jeg venter. Sådan der, okay. Super. Men det, ja, det gode ved den her, udover det, selvfølgelig, at man er lidt hurtigere. Det er det der med, at den beskytter mod headshots. Det er så lidt nice. Så jeg kan ikke blive headshot-sniped eller one-pumped eller sådan noget. Ikke. Altså, den skal dø først. Jeg skal skulle tage UFO med, så er jeg en alien i en UFO. Jeg må tage måske lidt det sjove af det. I guess. Den har kun ét liv dog. Det har jeg egentlig så godt, det gør. Nej, den døde jo! Fuck! Det er ikke meget. Nah. Wait. Vi nakker hinanden! Okay. Ja. Det har jeg ikke prøvet før. Men hvor er det? Jeg fandt ved til et tårn her. Vi lander lige... Der må lande nogen med mig, Craggy, så... Ja, så kan jeg løbe en masse rundt bagefter og kigge. Kæft, der er så bare god damage på sådan en her. Hvorfor at den gør det? Det er pisse sjovt. Når man samler nyt våben op, at den tager automatisk over på det. Hvorfor at den begynder at gøre det? Kan jeg ikke slå det fra på en eller anden måde? Det må der være nogen... Jeg kan ikke finde det. Det må der være nogen, jeg der... Altså, fordi det er nyt, at den gør det. Det er irriterende. Vildsvin spottet. Men... Er den blevet... Forvandlet. Jo, ja. Yeah. Jo. Jeg skal ramme den. Dang it, du har ikke så meget liv nu. Det er lidt træls. Nå, okay, tak. Det er lidt træls, jeg ramte den. Hvis jeg rører den. Kan jeg read? Nå, den. Wait. Er det fordi den tager mit liv, at den healer, eller nej, den healer bare over tid, tror jeg. Eller så gør vi lige sådan her for en sags skyld. Det gør det, jeg vil få det. Det kan også være den. Okay, fint nok. Kan jeg så få den til at følge efter mig? Halløj. Halløj. De er så søde, når de siger halløj. Halløj. Der er også en derovre. Okay, det går, det er bare et godt sted til den her. Halløj. Så spørger jeg ikke. Der er godt, at jeg lige hopper over den, hva'? Kæft, det er smart. Han har fået en på! Ah, nej! Det er ikke en del af planen. Er det nu? Røg min eller hans? Det var hans. Super. Ja, okay.
Ja, jeg skulle måske ikke have lukket de andre ud, fordi det er ligesom om, at de vil gerne med ham. Og det... Ja, det forvirrer mig faktisk lidt. Ja, den er god til at lige når... Åh, oh, man kan selvfølgelig det her til forlemme, så skal jeg lige huske. Men det der med, at man lige får det der lille boost der, det er så dejligt. Angriber den så mig nu, når jeg har den her på hovedet? Hvad fanden laver de kyllinger der også? Er der en af dem, der har den, og så? Nej, wait what? Jo, den ene. den ene, den jagter den anden. Wait, er det et æg, den lige lagde? Så det er godt, man skal finde den fra dyr først. Okay. Don't mind if I do. Der er han da på løbe, kan man sige. Og nu er han i hvert fald dead, kan man sige. Her kommer der en UFO. Det er også ikke så fedt, faktisk. Hvad er det? Ah. Altså, du skader bare bilen, kan man sige. Så også, man kan sige mange ting, faktisk. Jeg rammer stadigvæk. Jeg har ikke den der på mere. Imi. Thank you. Jeg har mistet den. Det kan vi ikke lide. Så det med at skal over... Nej, zonen. Ha, det skader selvfølgelig, for det er sådan noget AOE damage, så det skader jo på det hele. Der... Oh my god. Ja, yeah. Okay, der er en her sådan en. Okay. Det er ham, der stak af lige før også, altså for en anden fight. Han skyder lige lidt på en, og så stikker han af, og så... Det er jo det, jeg kalder en pussy. Man kan ikke starte en fight to gange, og så smutte væk hver gang, fordi man lige får et skud tilbage. Det her er jo launchpads. Ish. Det er så ulempe ved at have den der på, for når man mister den, så har man kun 40 HP. Efterfølgende. Ej, 60 HP. Ja. Matematik, jeg kan det. Det er også lidt træls. Men de er potentiale. Jeg synes altså, det er en meget grineren feature. Nå. Optimistisk. Det var det der også. Så nu er den der cirkel der igen, men nu er det sådan en... Den er ikke så tydelig cirkel. Jeg forstår ikke helt, hvad det er, det sådan... Ja, gør det. Ej, okay. Ej, sorry. Men du larmede lidt. Nej. Ej, han har siddet deroppe hele tiden, og så har han fået zonen igen og igen, og hvad træls med den der. Åh. Oh. Wow, toxic. Hvad hedder det? Okay, men vi fandt der imens nogle aliens. Vi kom lidt langt. Vi havde ikke alien med til, eller parasitten med til sidst. Det er lidt ærgerligt. Men altså, jeg tror, det er et godt sted at lande deroppe af. Det virker som om, at der er de, åbenbart. Jeg ved ikke hvorfor. Men... Ja, yeah, altså nu har jeg set det op to gange, og den ene gang, det var også sådan semi-early game. Så det kan godt være, at jeg skal prøve at lande derop. Der er ikke så meget loot dog. Og det kan godt være, at jeg lige land... det ligner et ansigt. Det vender på hovedet. Nå, det kan godt være, at jeg skal lande i sådan noget som Craggy igen, og så lige få noget loot, og så tage derned og tage den. Eller i plæsten, eller noget i den stil. Tre kyllinger. Men der er ikke nogen af dem, der er... Blevet smittet, kan man kalde det det? Jeg ved ikke, om man skal bare vente, og så vente på, at de får... Men hvor fanden får de dem fra? Hør mig til, din leder! Nej, okay. Jeg kommer tilbage til jer. Så må I lige blive smittet imens. Wait, what? Oh, der, okay. Mente der nok.
Alu chickens. Ja da. Jeg kan jo tage den her, når den har mere liv. Kom så. Ja da. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Kom nu bare. Kæft du langsom. Og kæft du. Har du det godt? Kom nu. Hurtigt. Hurtigt. Alt har lagt mange æg. Kom nu. Okay, kom til. Hvorfor er det der, den er retarderet? Undskyld! Du er ikke men sådan! Wait. Jeg skal bare bruge en. Tak. Hvorfor han hjælper skyde på dem nu? Halløj, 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 halløj! Hvad er det nære? Jo, nære. Bold predicts. Det var faktisk en godt, det var godt gæt, ja. Det var den. The power of the alien. Edit. Edit. Helt irriterende faktisk. Hvis jeg kunne ramme, så ville det være super. Sådan der. Power of the alien. Altså, det er så fedt, man lige kan hoppe sådan en box op, uden at skal bygge en ramme. Det kan jeg godt lide. Hey, kan jeg så... Hey. Vi er venner, hvad? Wait, what? Det ser mærkeligt ud. Han var sådan helt tyk, og så er det bare... Han er bare cuttet over. Nå. Au! Jeg glemmer også, hvis man hopper højere, så det er nemmere at tage fall damage. Nej! Nej, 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 nej. Det vidste jeg ikke. Kom, halløj. Kom, tag mig. Jeg er ikke i vand mere. Så vi skal bygge over. Okay. Noteret, noteret. Den er ikke så glad for vand. En big pump. Og han nåede ikke skyde med den. Let's go. Wait on. Full fight. Oh shit, han er en... Hvor en UFO-spiller man har mere. Ja, ja, ja. Sniped. Ja, ja, ja. Nej, nej, nej. Jeg skal over ham. Hey. Han er faktisk dygtig til det der. Det er så godt. Okay. Hvad fanden skete der der? Nej, mine! Han er... Nej, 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 nej! Ej, du er irriterende, synes jeg. Han har ikke meget liv. Det er også for... Det er min heller ikke. Yes! Nej, nej, for meget. Kalkuleret. Udover at jeg mistede min, min ven. Hvilket... Det var ret trist, faktisk. Det var deres ind. Jeg kan godt lide, at vi bare væk tog committet. Masser damage. Oj, han har for meget liv, jo. Let's go! Det er også en fed trick, man kan med den her. Jeg gør det bare ikke så tit, fordi... Men det med at... Altså, man, den smadrer jo to billeder. Så man kan egentlig bare get in også. Ved du hvad, vi tager det med. Jeg ved godt, jeg endte ikke med en alien ting længe på hovedet. Men altså, jeg fik et par stykker, mens jeg havde den på. Og det tager vi med. Det er altså... Jeg kan godt lide den. Jeg synes... Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg synes. Altså, jo, jeg kan godt lide dem, fordi... Det gør kampe lidt mere random, og så også, fordi lige nu, specielt, hvor der er den der UFO-ting, man kommer op i, som... Det er, altså, jeg ved godt, jeg fejler også tit i det. Men det er ret stor chance for, at man får guldvåben, hvis man kan finde ud af det. Så alle løber rundt med guldpumps. Så det er så lidt nede, når de one-pumpet så tit. Så... Ja. Den lige, altså, lige tager hovedskaden, eller headshot damage. Det er meget lækkert. Ja. Yeah. Men tak for, at I så med på den video, hvis I kunne lide den. Smid meget gerne en like, abonner på kanalen, så kan man stå pris på. Og så må I have en rigtig god dag, og en god ny uge. Hej.